Lukas Andersen, vi har fået lov til lige at låne dig, og til en start, så vil jeg lige høre dig. Din vurdering af sæsonstarten for dit vedkommende, hvordan har det været? Den har været god. Generelt har den været rigtig god for holdet. Og det er klart, når holdet det fungerer godt, så bliver det også lidt nemmere for mig som offensivspiller at shine lidt. Og så for en gang skyld, så har jeg ikke misbrugt så mange chancer på at score mål, så det har været rigtig fedt. En, jeg ved, der i hvert fald har været rigtig tilfreds med din præstation indtil videre, det er dig, Flemming. Og ja. Også derfor, jeg har taget dig med herover. Jo, tak. Ja, men som mange andre. Jeg har siddet udenfor, jeg har set live på stadion og set Lukas Andersens præstationer i løbet af den her korte tid i Superliga, 3F Superligaen. Og han har bare været en spiller, som har givet noget kreativitet, idérigdom til holdet. Og samtidig har hans tilstedeværelse som anfører på holdet også modnet til Lukas Andersen selv. Han har lige pludselig begyndt at tage nogle flere tilbageløb, nogle af de sure løb, som har gjort, at der kommer altså en mand her, som giver noget til holdet hele tiden. Og det er i mine øjne, har det gjort, at AaB er kommet op og ligesom flyver nu, hvor de gerne vil være. Nemlig med gode præstationer, score mange mål og det der ting. Så på den måde, der er der ingen tvivl om, at i mine øjne, så er der en spiller, som går hen og bliver modnet spiller. Og det er selvfølgelig Lukas Andersen for AaB. Så du har faktisk taget en lille overraskelse med til Lukas. Selvfølgelig har jeg taget lidt med. Jeg ved ikke, om det er en overraskelse, men nu det giver ikke for tørklæde. Nej, selvfølgelig. Der er selvfølgelig mange flere ting. Først og fremmest den her, som målet spiller for gode præstationer. Og vi ved jo også godt, at det er jo ikke nok for dig. Du også fremadrettet vil vise, at du er den type, som du er, og hele tiden vil bidrage med noget positivt til AaB. Her. Skal jeg lige tage den her arm. Tusind tak. Lukas, hvad tænker du om den her anerkendelse? Jeg synes jo faktisk, det er en meget flot pokal, det her egentlig. Den kan man jo godt have stående, tænker jeg. Ja, det kan man sagtens. Og der er plads til flere vel derhjemme? Ja, fordelen. Ja. Vi har en stor vindueskarm. Synes du, det er velfortjent? Synes du også, det er dig, der fortjener at have den her stående i vindueskarmen derhjemme? Det er jo sådan lidt anti-nordjysk at skal stå og rose mig selv. Men jeg er selvfølgelig glad for, når man får noget anerkendelse, fordi det viser også, at man render og gør nogle rigtig gode ting. Jeg synes, jeg har præsteret på et stabilt niveau, og det er noget af det, jeg også har haft stor fokus på. Det her med også, som Flemming var inde på før, at arbejde begge veje og samtidig være afgørende for mit hold. Gå forrest på den måde, som jeg har gjort. Og så er det jo bare, ja, det er jo fedt, når man vinder priser. Jeg tror, det er den første sådan personlighed, udover at jeg scorede et godt mål i Ajax en gang, som jeg har fået. Så dem tager vi gerne med. Stort tillykke med det i hvert fald, Lukas. Tusind tak.